2007 blev et nyt parti født, nemlig Ny Alliance. Partiet blev stiftet af Naser Khader, Anders Samuelsen og Gitte Seeberg. Lidt tid efter meldte Leif Mikkelsen sig ind i partiet. Ved valg i november 2007 får partiet 5 mandater i Folketinget. I 2008 skiftede Ny Alliance navn til Liberal Alliance. Der blev lavet et nyt partiprogram med større fokus på liberale mærkesager. Da det er sket, ligger partiet meget lavt i meningsmålingerne. I 2009 forlader Naser Khader Liberal Alliance, og Anders Samuelsen bliver politisk leder. Simon Emil Ammitzbøll stifter partiet Borgerligt Centrum, som senere på året bliver lagt sammen med Liberal Alliance, og Simon Emil Ammitzbøll bliver politisk ordfører i Liberal Alliance. I 2010. Liberal Alliance kæmper hårdt, og det kan man se på meningsmålingerne, som stiger langsomt og sikkert. Ved folkevalget i 2011 vælger godt 177.000 danskere at sætte kryds for Liberal Alliance, hvorved de får 9 mandater. I 2013 har Liberal Alliance vokset stabilt og sikkert siden stiftelsen, så til kommunevalget i 2013 kunne man stemme på Liberal Alliance i næsten alle landets kommuner. Okay, Liberal Alliances mærkesager er følgende, at de vil sænke maksskatten til 40%. De mener, at Danmark i dag har et af verdens største skattetryk, som mindsker vores konkurrenceevne og giver folk mindre lyst til at tage en uddannelse. De mener, at topskatten skal fjernes, og beskæftigelsesfradraget skal forøges, så det igen vil være attraktivt at tage en lang uddannelse. Danmark oplever også, at begavede danskere rejser væk på grund af skatten. Samtidig rejser ikke mange veluddannede til Danmark på grund af den høje skat. De danske virksomheder lider også under skatterne. Liberal Alliance ønsker at gøre det mere attraktivt at drive virksomheder og investere i Danmark. De mener, at selskabsskatten skal ned til 12,5%, så den matcher de laveste lande i EU. Alt i alt mener de, at særskatter skal afskaffes, så det gør det mere attraktivt at drive arbejde i Danmark. Deres næste mærkesag er, at de vil have mere personlig frihed. Liberal Alliance mener, at man bør lade være med at løse alle problemer med flere love, som man gør i dag. Men i stedet bruge andre metoder og tage problemerne ved roden. Det, at man skaber flere love hele tiden for at løse sine problemer, skaber et big mother samfund, som ikke gør danskerne trygge. Liberal Alliance mener, at man bør stoppe det og løse problemerne på en ordentlig måde. Den næste mærkesag er, at Liberal Alliance er meget fokuseret på, at de vil have gang i væksten. Over de seneste år er Danmark faldet drastisk på ranglisten over de rigeste lande, og vi ligger næsten i bunden på OECD-listen, og det skal der gøre noget ved. Der bliver flere og flere ældre og færre arbejdsdygtige. Derfor er det vigtigt at sikre os fremtiden ved at få flere ud på arbejdsmarkedet, så de kan forsørge de ældre og løfte landets vækst. Liberal Alliance vil afskaffe efterlønnen, da det kun er ca. 10-15%, der er på efterløn, fordi de ikke kan arbejde. Og de mener, at det er uretfærdigt, at folk, som sagtens skal arbejde, ikke har arbejde bare fordi de ikke har lyst. Og det sænker landets vækst. Som det næste vil de gøre det nemmere for virksomheder at få udenlandsk arbejdskraft. De kalder det åbne grænser, lukkede kasser. Ligesom lavere skatter skal gøre det mere attraktivt at bosætte sig i Danmark. På den måde vil der være flere arbejdere til at skabe økonomisk vækst i Danmark. Som det næste vil de investere flere midler til offentlig forskning og uddannelse. De mener, at mennesket er Danmarks vigtigste ressource. Forskning, hvor vi henter ny viden og innovation, har brug for den offentlige støtte. Og det vil igen hjælpe med at sætte vækst i landet. De mener også, at uddannelsessystemet skal forbedres, så Danmarks unge igen kan ligge i toppen af verden. Og alt dette vil skabe økonomisk vækst, mener Liberal Alliance. Deres sidste mærkesag er, at de vil have mindre bureaukrati. Vi har et af verdens dyreste offentlige systemer, og alligevel er kvaliteten mange steder for dårlig, fordi pengene bliver brugt ineffektivt. De bliver brugt på mange overflødige dokumenter og skemaer. De vil gøre op med kontroltyranniet og sørge for, at skattekroner bliver brugt til konkret service og ikke bureaukrati. Bare for et eksempel bruger socialrådgivere kun 21% af deres tid på rent faktisk borgerkontakt og det resterende på administration. De mener også, at offentlige ansatte ledere skal have løn på baggrund af deres dygtighed, og at lederne bør have muligheden for at give deres medarbejdere differentieret løn, ligesom det er gjort i det private. Den offentlige sektor skal være mindre i form af administrativt arbejde, så der er flere penge til andre ting. Alt i alt mener de, at
bureaukrati. Der skal være mindre bureaukrati, og det vil skabe mere tillid, som er vejen frem, og vil skabe og vil gøre Danmark et mere konkurrencedygtigt og effektivt land. Partiets nuværende markante politikere. Vi har Anders Samuelsen. Han står for et friere samfund, hvor tillid mellem borgerne og deres parti er det vigtigste. Han synes, det er vigtigt, at vi lever i et velfærdssamfund, og vi sikrer de unges uddannelse. Det er vigtigt, at der er fokus på de mennesker, der virkelig har brug for hjælp, f.eks. ældre i pleje eller svage af andre årsager. Derfor vil han afskaffe efterlønnen. Så har vi Simon Emil Ammitzbøll. Han står meget inden for personlig frihed og mener, at vi skal have friheden tilbage til borgerne. Han vil ændre, at forbud og regler skal håndteres uden at lovgive sig ud af alle problemer, som samfundet har. Så har vi Joachim B. Olsen. Han mener, at topskatten er en jantelovsskat. Det er irrationel. Den er irrationel, og den gør, at Danmark relativt er fattigere. Han mener, at ved at øge arbejdsudbuddet, så vil vi mennesker komme i bedre beskæftigelse, og at menneskets levealder vil stige. Han vil halvere antallet af danskere, som modtager offentlige ydelser. Han vil have et samlet skatte- og afgiftstryk på maks 35%. Han mener, at ingen danske børn må efterlade folkeskolen uden at have bestået dansk og matematik. Så har vi Leif Mikkelsen. Han mener, at hundeloven skal afskaffes hurtigst muligt. Ansvaret bør ligge hos hundeejerne, der har pligt til at opdrage deres hunde ordentligt. Han mener, at brændeafgiften skal afskaffes, og han mener også, at det er vigtigt med et frit foreningsliv.